synes, bolden er noget af det vigtigste i en kamp. En fodbold er jo ikke bare en fodbold. Det er jo blevet kaldt verdens bedste legetøj, og det er jo ikke for ingenting. Fodboldlandskampen i Oslo mellem Norge og Danmark blev målmanden Eigil Nielsens kamp. Sent vil tilskuerne glemme de mirakelredninger, det danske fantom præsterede i de lange perioder af kampen, hvor nordmændene pressede og havde det danske hold på hælene. Han var fantastisk. Heldigvis har ingen italiensk, fransk eller spansk klub været ude efter ham. Idrætsparken, undertegnet Søren Busk og Eigil Nielsen. Vi sidder til fodboldkamp derinde, og kampen er relativt kedelig, og vi sidder på de fine pladser. Man sidder stille og roligt og betragter kampen. Pludselig kommer der et langt udspark målmand. Den eneste, som ryger op af sædet, slår armen ud til hver side. Se Søren, se Karsten, se flightet. Prøv lige at se, hvor den går i luften, og hvor langt han kan sparke vores select superbrillant. Prøv at se, den har en lige flugt. Du kan sågar blive ved med at føle select på bolden. Sådan sad han derinde, ikke? Og hvis der var et skud eller noget, ikke? Så fik jeg den ene siden, så han så det. Den gik snurlig i luften, bolden, ikke? Og det var sådan nogle ting, at han gik så meget op i det, hvor jeg nogle gange måske var mere koncentreret om nede på banen, hvordan de spillede. Men Eigil, han havde kun ét, og det var fokus på bolden. Nej, hvor flot et skud, da. Så du, hvordan bolden gik fuldstændig lige? Flot. Den der begejstring, den der passion for bolden, ikke noget med det, noget han selv har opfundet, noget han selv har lavet. Nej, det er det der moment at se. Prøv at se, hvor flot det ser ud. Jeg synes netop, at tre ord eller begreber dækker vældig godt. Både manden bag bolden og bolden selv. Troværdighed, fairness og kvalitet. For the ex-national goalkeeper Eigil Nielsen, the ball itself became his life. His aim was to create a perfect and completely reliable ball. From 1945, when he produced his first ball, and to his death in 2000, he unceasingly developed the ball from the laced leather ball to today's Select Super Brilliant, which is now sold in more than 60 countries around the world. Mit navn er Eigil. Det begyndte i grunden i Esbjerg, hvor jeg er født og gik i skole. At skolens fodbold, den gik i stykker. Og det var en katastrofe, for man havde ikke råd til at købe en ny bold. Jeg gik i stykker ved syningerne, for de øjnede dengang. Og så påtog jeg mig at sy den op. Og det blev en succes. Det var min første fodbold. Det er sådan, at målmændene er de bedste til at analysere fodbolden. Og så snakker man om bolden, den er går har en lige flugt, og de runde, og de slår i luften, og det er. Dengang havde man jo snøre i fodbolden, og da han havde kendskab til leder, det var han jo ligesom i gang med udviklingen af bolden også, og han opfandt faktisk den snørløse fodbold i 1951. Eigil og Knud Lundberg, de brugte en hel aften til at overtale DBU om, at her var bolden. Det var den rigtige bold, man skulle spille med. Han skulle spille med til landskampen mod Sverige. Og fra 56 og fremad, der udviklede Eigil utrolig mange bolde. Og det blev gjort i samarbejde med hans bror Wigand blandt andet, som var en meget dygtig skrædder og meget dygtig til at vide noget omkring læder og dets beskaffenhed, dets konstruktion osv. Hans personlige forhold var jo også sådan, at det var, at hans intention var, at man skulle stole på bolden. Den skulle have en lige flugt, den måtte ikke brække, og den skulle have et ordentligt opspring også. 1962 bliver et skilsættende boldår, for det er første gang, hvor man udvikler en 32-fælders bold. I begyndelsen af 1980'erne var der en israelsk forskergruppe, der opdagede, at når de bestrålede en aluminiumslegering, så kom der femkantmønstre tilbage som spor fra den bestråling. Udviklingen gik så videre, og en amerikansk forskergruppe ved Rice University fandt ud af, at kulstof kunne organisere sig med 60 kulstofatomer i en rund bold. Et fodboldmolekyle kunne det godt kaldes. De kaldte det nu Buckminster Fullerener, efter Buckminster Fuller,
gennem deres artikler og videnskabelige arbejde med det, der opnåede de så Nobelprisen i 1996. Det hedder også fodboldmolekylet, fordi i virkeligheden har den jo eksisteret, den struktur, før Buckminster Fuller, i det den danske fodboldspiller Eigil Nielsen, der oprindeligt var i tilknytning til læderbranchen, og var derfor vant til at få læder rundet. Han fandt ud af, at hvis man tog et læme som det, vi ser der, og skærer hjørnerne af, så vil der komme femkanter frem, og sekskanter, der ligger op af femkanterne. Og alle disse sider, de har de samme længder. Og det, som er karakteristisk ved den konstruktion, det er, at det er den mest logiske form af dem, der har været fremme indtil nu, hvis man sparker på den fra forskellige retninger. Og på den måde havde han skabt en fodbold, som gjorde, at man meget mere præcis kunne lave boldbehandling. Og man kan måske sige, men jeg vil jo altså, for nu er Eigil Nielsen jo død, men man kunne sige, måske skulle han lige så gerne have haft Nobelprisen. Dette bekræftede Eigil i, at det var den optimale fodbold, vi havde lavet. Nu kunne han godt holde op med at interessere sig for rundheden, for hvis de felter havde den rigtige tykkelse og den rigtige strækning, så fik man den optimale rundhed på en fodbold. De bolde, Eigil og Select producerede, det var bolde, du kunne stole på. Og det vil sige, uanset om du var målmand, forsvarer eller angriber, så vidste du, at bolden den gjorde det, som du havde bestemt den til. Bolden den udførte det, du havde præsteret. Den var til at stole på. Dens flugt var til at regne med. Mens den var lidt smule tungere end de andre, og måske derfor var den mere stabil i luften. Det er jo rimelig afgørende, når man skal slå lange afleveringer, i hvert fald hvis der er en bold, der måske flyver 10-20% længere. Så er der en anden ting, som vi på topniveau måske ikke tænker så meget over, det er, om boldene bliver slidt. Ikke? Vi må regne med, at der er en masse drenge i landet, der skal have en bold at spille med, og der er det væsentligt, at den har en kvalitet, som gør, at den holder i længden også. Så efter 2 måneder, så kan man stadigvæk sparke nogle gode spark med dem, hvor de ligger præcist. Ikke? Fodbold handler om, at folk er dygtige til at sparke til en bold, dygtige til at tage den ned, dygtige til at hætte til den. Og det er de, hvis bolden er stabil, og ikke hvis de sådan, de skal jo ikke gætte, kommer den til højre eller venstre. Altså, det må ikke være opgaven i fodbold. Der skal man kunne, synes jeg, altså, der skal man vide, hvor bolden kommer, hvad farten kommer med, hvad skruen kommer med. What a goal! 1-0 to Denmark. Når han havde fået lavet en ny fodbold, da den var blevet testet, eller han havde siddet og lavet nogle forskellige ting med materialer under foran, og så fået lavet det ude på vores fabrik. Så når jeg gik forbi hans kontor dernede, så kaldte han lige på mig, Søren, kom lige indenfor her. Så siger han, Søren, nu er den der. Bolden, den er der nu. Og så sad han faktisk med bolden sådan i hænderne her. Så sad han faktisk, jeg måtte ikke røre den. Han skulle først lige fortælle mig om den bold her. Det var faktisk hans lille barn. Den er der nu, Søren, den bold her. Og så havde han jo også det, at han lige tog den op på hovedet, så tog han lige 2-3 gange og hættede med den. Den er dejligt blevet at hætte til, Søren. Så prøvede han også, men han havde jo meget, at han slippers med, når han var her på kontoret. Så sparkede han lige op ad væggen. Den er god at sparke til, Søren. Den er der nu. The entire range of Select balls are manufactured in Sialkot in Pakistan by Anwar Kavacha Industries. Jeg træffede Anwar første gang på sportsmessen i Tyskland for 21 år siden. Jeg synes godt om Anwar, og han synes godt om mig. Og det var det, vi prøvede hinanden for at se, om vi kunne lave forretning sammen. For vores produktion, den er baseret på know-how, og vi kunne ikke give vores know-how væk til en ganske tilfældig. Efterhånden så gik det så godt med Anwar Kavadia, at vi flyttede mere og mere af vores produktion herude. Vi blev venner for livet, og der har aldrig nogensinde været et ondt ord mellem os. Ja, det er faktisk uvurderligt, hvad Anwar har betydet. Han har været den partner, man drømmer om. Hvor et ord er et ord, og en mand er en mand. Og han var et
eget godt menneske, og det har han vist her i Pakistan, hvor han er en stor mæcen, har givet millioner af rupees væk gennem tiderne til velgørende formål. Han har altid tænkt på sine arbejdere og behandlet dem godt, og arbejderne, de har stået i kø for at få lov til at arbejde hos AK. Og han har kun gjort os ondt én gang, og det var da han døde. Han skulle se det, der er lavet nu. Det ville fryde ham. Certain people speculate in producing more lively balls, and perhaps this way bring more entertainment into the game, and even cause more goals. Men så kan man også lave en trekantet bold. Det vil jo også blive underholdt. Eller tage en American football bold og spille med den. Det har vi jo alle sammen prøvet. At hver gang vi skal til at tage den, så hopper den anden vej. Det kunne da også være underholdt, men det er jo ikke det, fodbold handler om. Man ligesom lægger det op til, at man så får scoret flere mål, ved at man laver en bold, der ikke er i balance. Der slår i luften, og den dykker lige pludselig. Despite tough competition from the bigger international companies, Eigil Nielsen managed to introduce his football abroad and got the Select Super on order with clubs like Juventus, AC Milan and Verona. Når man ved, hvad for nogle store spillere der er, ikke fodboldspillere, men dem, der laver bolde på markedet, så synes jeg, at det har været flot, som Select-bolden den har været udbredt. Og jeg må da sige, at det også har været en af mine favoritter i lang tid gennem min fodboldkarriere. Jeg ved fra klubber som AC Milan og Juventus, at de i mange, mange år tilsidesatte eller afviste tilbud fra store boldproducenter, fordi de ønskede at fortsætte med Select-bolden. Jamen, jeg vil vædde på, hvis du giver mig 5 bolde, og der står ikke noget på de 5, og 2 af dem er Select-bolde, så vil jeg kunne, og de 3 andre er ikke, så vil jeg kunne pege de 2 ud, som er en Select-bold, bare ved at sparke til dem. Det vil jeg vædde på, jeg kan. Eigil Nielsen was preoccupied in further development and was in touch with the ball up until his death in 2000, 81 years of age. Once a week, he played with his friends at his local club, KB. He was a dangerous striker. It seemed symbolic when he, after scoring a spectacular goal with his Select ball, cheerfully raised his arms and seconds later collapsed dead on the pitch. A long life of pursuing and creating the perfect ball had ended. But in harmony with Eigil's own determination, Select keep moving forward. In Jutland, Select and Goal Ref are discussing a new project. Det er et projekt, som går ud på at lave en intelligent fodbold. En fodbold, som selv kan fortælle, om den er i mål eller ej. Det virker på den måde, at der inde i bolden er en chip. Og den chip er faktisk formet som et net. Og det betyder, at uanset hvordan bolden den vender og drejer, og uanset hvor stor en hastighed den har, så kan den nøjagtigt ud af systemet se, om den er i mål eller ej. I målet der er der faktisk en antenne, der løber rundt bag ved målrammen. Så man kan sige, vi kan slet ikke se det på målet, at systemet er der. Men bolden den bliver identificeret, når den nærmer sig målet, og får så vidt tilladelse til at score. Og når den er inde, så gives der besked til et system, og dommeren kan få at vide i samme sekund, eller faktisk under et sekund, om bolden den har været inde eller ej. Vi vil jo gerne videreføre den innovation, som Eigil altid har stået for. Og med alle de projekter og nye ting inden for fodbolden, det vil vi være meget glade for at kunne viderebringe. Og det føler vi kan gøre nu med det samarbejde, vi har lavet sammen med GoDrive omkring den elektroniske bold. Jamen altså, det er da en mulighed, fordi der er jo ganske få tilfælde, hvor man er i tvivl. Og der ville det da være rart, hvis man bare kunne stoppe kampen et øjeblik og sige, vi tager lige et tjek på det elektroniske, om den var helt inde over stregen. Det er jeg faktisk for. Nu har vi i 40 år snart diskuteret, om den bold var inde fra VM-finalen i 66. Ikke? Og jeg synes, ligesom man har i tennis, når det kun lige er omkring linjen, jeg synes, det ville være dejligt, hvis man kunne indbygge et eller andet, så vi ikke fik de der store fejl. Mange af de ting, som Eigil satte i gang herude, fortsætter vi med at føre videre. Men det er klart, at jeg kan ikke være Eigil Nielsens efterfølger. Det kan der ingen mennesker, der kan være. Men jeg prøver at få vores virksomhed til at udvikle sig i en meget positiv retning, og jeg synes, vi er nået meget langt. Specielt vil jeg godt fremhæve her, at håndboldsiden, hvor vi har lige netop her i 2005, har vi fået VM-bolden, og det har vi de næste 4 år. Det vil sige,
damer og herrer spiller VM med vores selectbold de næste 4 år. Samtidig er Beijing, OL i Beijing i 2008, bliver også med en selectbold. Så der er vi virkelig kommet tilbage, og det viser jo, at vi har stadigvæk nogle kvalitetsprodukter, som man på højeste niveau internationalt kan spille med. We have played a lot of times with select and really has been a very good world for many, many times. This morning in our congress, I spoke with the teams for knowing how is the feeling, and really it has been good. We start, you know, that in the season, and there are not any single remark. Everybody is really happy, and that is a question that normally it's really difficult, because as always, some of them that have some comments or remarks. Not remarks, the ball is perfect. I think the cell ball is one of the best, because even the small guys like me can shoot fast. Now this new select balls I like more. The old ones didn't like it, had some problems, but now these new one balls are really great. And I'm looking forward to play a Spanish league with that ball. We are training 1 month and we didn't have any problem with the ball, nothing. It's almost like new. Jeg synes, vi i Danmark igennem mange år, faktisk gennem hele min karriere, har oplevet, at der har været rigtig gode danske bolde. Og senest der så vi jo en ny lancering af en bold, som har en meget speciel skumoverflade, som gør, at den er ufattelig lækker at spille med, og lige netop så suttet, som mange rigtig godt kan lide den. Det har været mit livs oplevelse. Har du nogen forklaring på, hvorfor netop bolden har haft så stor betydning for din familie? Et vildt gæt kunne være, at det er fordi, vi spiller fodbold. Jo. Det er så skidt at spille fodbold uden bold. Ja, det er det selvfølgelig. Men noget nemmere måske. For nogen, ja. Alle mine var i mål. Det var der aldrig tvivl om. Så altså, jeg havde ikke brug for sådan en målsudstyr. Der var lige en enkelt gang, hvor jeg sparkede over mål. Det var straffespark, men det var fordi bolden var for let. Altså, det var ikke en selectbold. Det må have været en Adidas-bold. Der kunne jeg noget.